Det er DM i Krolf 2021. Ja, det er det ypperste lige af eliten inden for Krolf. Det er super god stemning. Det er jo fedt at være med til et eller andet sted. Spændende. Møde nogle nye. Spil nu lige så flot, som omgivelserne de er. Hvad er jeres forventninger til DM? At vi vinder. Og hvordan ligger I så nu? Det ligger lidt tungt, ja. Isbjørn, fordi kromanden, han har lov at champagne, hvis vi bliver Danmarksmester. Men jeg tror ikke, han behøver at ligge på køl endnu. Det her, det har vi virkelig glæde os til. Ja. Og vi spiller Krolf 5 gange i uge. Ja, mindst. Men i hvert fald tak for det, at I har hævnet Danmarksmesterskab til Sønderborg. Det er jo fantastisk.